Det er en utrolig tilfredsstillelse at have tænkt tanken, skrevet ned på papir og cyklet rundt og lidt efter lokaler og været igennem hele processen og så står her nu og at folk faktisk synes, at det er dejligt. Den niche, som Anders og jeg så, det var jo at lave en fisk- og skaldyrsrestaurant for vores generation og måske dem, der er yngre. Ikke at ældre ikke er velkommen, men hvis der kan være 60 sushi-restauranter her i byen, hvor alle de unge går ud og spiser, hvorfor kan man så ikke lave en fisk- og skaldyrsrestaurant i samme sådan lidt urbane stil? Man skal selvfølgelig tænke over priserne, når man vil lave noget ungdommeligt, og derfor er vi også billigere end de traditionelle fiskerestauranter. Vi har jo slet ikke brugt ordet fiskerestaurant, fordi det har så mange associationer til noget fint og fornemt, men vi har valgt at bruge ordet fiskebar. God aften. Velkommen til Kødbyens Fiskebar. Placeringen herude i Kødbyen er valgt, fordi at vi tænker, at man signalerer, at man ikke er noget fint og fornemt, men er noget mere urbant og råt. Og det er jo et gammelt industrikvarter, der holder stadig store kølebiler her udenfor, og slagterne går stadig rundt her fra klokken 3 om morgenen. Det er et sted, hvor du kan larme lidt, uden at naboerne siger, at du skal skrue ned, og du kan lave noget, der er lidt anderledes. Og man kan sige, at facaderne er fredet, og Kødbyen er fredet, og det gør jo også, at det ikke ændrer karakter sådan overnight. Der kommer ikke en Burger King hernede på hjørnet, og en 7-Eleven på det andet hjørne, fordi de kan ikke være. I hvert fald ikke med mindre, at de lader facaden være, som den er. Det er jo også et gode for os, at bevare sin karakter, forhåbentlig. Og der er stadig nogen, der synes, det er besværligt. Der er også nogen, der er nødt til at forlade området, fordi at huslejen den er blevet højere. Ja, slagterne synes, at det var besværligt med alle de nye tilflyttere, der kom herind i Kødbyen, da den blev åbnet. Jeg tror også, der efterhånden er nogen, som ser nogle muligheder i det. Altså, Inko har vi et tæt samarbejde med. Erik Christensen leverer noget suverænt kød til os. Når jeg kommer ind i sådan et råt lokale, så er der ligesom så er alle muligheder åbne, så skal det skabes på bunden, og det synes jeg er sjovt. Vi har hele tiden haft den idé, at vi gerne ville kunne se historien i lokalet. Der er stadigvæk fald på gulvene ned til resterne herinde, så vi har bare malet det sort, men man kan stadig fornemme, at de har gået hen og spulet, ligesom at vandet er løbet væk af sig selv. Og fliserne sidder selvfølgelig stadigvæk på alle væggene rundt i rummet, og vi har fortsat det look, der var herinde, og det var jo en del af det, vi forelskede os i, det rå sådan slagterlook. Vi har brugt en hukkeblok som reception, og vi har brugt kødkroge som til garderoben, så man fornemmer ligesom historien herinde, og det synes jeg er sjovt. Og som modspil til mange af de sådan rå ting, så valgte vi så at tilføre sådan nogle meget forfinede elementer, som eksempelvis barn, som er sådan meget stringent. Ude på vores toiletter sidder der også gamle, jeg ved ikke engang, hvad det er for nogle strømting, som er også fra 50'erne eller tidligere, som vi bare har lavet sidde, fordi de ser sjove og fine ud. I 2 år, så tror jeg, at der er kommet de første sådan lidt anderledes trendy, sjove, hippe butikker herude, og lidt, måske lidt dagscaféliv, og et kontorhotel og nogle flere kreative folk, der sidder og arbejder herude, i takt med, at lokalerne bliver lejet ud. Det kunne jeg sagtens se på.